Hej alle sammen. Her vil jeg vise mig min spritnye vaskemaskine, jeg købte over ved Skovsen på Sort Fredag, eller Black Friday, som det foregår over i USA. Så I kan prøve at se, hvordan den her ser ud i lågen, hvor man kan putte sæbe i, parfume, og så skyllemiddel og de ting. Så jo, den har rimelig mange programmer, så I kan prøve at se. Og det smart ved den her er, at den kan vaske og tørre mit tøj automatisk lige efter hinanden, hvis man bare lader den derinde i 2 sekunder. Så jo, den er jeg sgu rimelig glad for, den her maskine her. Den penge er godt givet ud. I hvert fald en kæmpe trummel. Hvis du bare skal have vasket tøjet, så kan den vaske 9 kilo. Det er faktisk rimelig meget. Og så 6 kilo tørring. Eller vask og tørre. Så jo, det skal være rimelig fint. Så på et tidspunkt, så skal jeg sætte mig ind i, hvordan programmerne de fungerer og sådan noget. Så der har jeg fået en manual til eftertanke, så jeg kan læse i den. Og ja, blive klogere på den måde. Så jo, det var lige den, jeg ville vise jer. En kæmpe en i forhold til den, jeg havde før. Den, jeg havde før, jo, det var jo sådan en candy. Vasketørretromler. Og den var ikke så god. Men ja. Så for at være nye ting, man køber jo, så kunne man jo opgradere, indtil man når en vis grænse forhold til fornuft og forstand, og ja, så jo, her har vi vaskemaskinen, så det er lige der, Louise, og så smutter jeg igen.